Nu. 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 Han skal prøve at ramme den derovre. Nu. Nu er den der rykket tættere på. Nu er det nemmere at ramme, fordi det er virkelig svært at ramme den for herover afstanden. Så og nu rykker herover til. Så lad os se, hvordan det går. Nu står han op. Nu. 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 Han ramte simpelthen! Nu er det simpelthen en ny ting, vi skal ramme. Eller hvad han skal ramme. Hvor han skal ramme den der. Reklame. Hashtag reklame. Nu. Nu. Det var fandme dårligt.